Så skal jeg i hvert fald en på græslig fili og ruller til igen. Sådan der. Og midten der var lige her, så skal vi lige lidt ud her. Eller nej, vi skal nok en tredjedel ud i stedet for. Okay, det var værd at gå ned i solen. Jeg tror nu meget værd at stoppe, fordi jeg synes lige, vi havde været henne og sove, men 16 er ikke 33, det ved jeg godt. Men kan lige prøve at se, jeg tæller jo på den måde altså, og der er 16 på den her side her. Altså den her vej her, der er 16 den her vej her, så 16 den her vej her. Og så er der jo en ekstra i midten jo, det er på den måde at gøre det, så 16, eller 16 plus 16 den der vej der, plus 1. Så det er nok bare plus 1, at jeg glemte at nævne der. Men du har ret, 16 plus 16 giver ikke 33, nej. Prøve at gå, jeg gik 4 ud der, jeg kan også prøve at gå 5 ud. Og så går jeg altså 5 ud den her vej her. Utroligt, det kan være så kompliceret at lave et drivhus. 1, 2, 3, 4, 5, der. Det kan være, jeg skal gå længere ud. Det tror jeg faktisk, jeg skal. Det er nok 6. Sådan her. Så langt ud er jeg måske. Skal vi fortælle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nej, jeg tror jeg også, jeg prøver 6, fordi bare for at være på en sikker side jo. Og hvor langt er der så imellem? Så burde det kunne gå op lige der. Og hvor meget forskel var det så, der var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. Er det virkelig 8's forskel? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og så sætter jeg den lige der i stedet for. Så der er 7 forskel. Og hvor langt var der så ud til kanten? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, det var 8 forskel så. Nå, så tror jeg faktisk, at jeg skal gøre det på den anden måde her. Jeg kan sådan der. Så er der 8 forskel inde i midten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Der. Så burde det da kunne gå hele vejen herud. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jeg kan også bare gå hele vejen her ud, jo. Fordi så passer det med kanten, jo. Det kan faktisk være meget smart. Ej ja, jeg hader vand i Minecraft. Nej, jeg fortsætter bare hertil. Så passer det lige med kanten også. Og så er der 1, 2, 3, 4, 5, 6 afstand. Det er vist nemmere at tælle. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Der. Sådan der. Så er der 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 forskel. Det burde også være nok. Og det er, at 7 den vej der, det kan dække for det, og så 7 den der vej også. Det burde kunne være i orden, det her. Og det kan også, det kan være næst. Det burde være rigeligt, det her. Jeg er ret sikker på, så det. Nu skal jeg den her vej her. Og så skal jeg lige sige, så den der vej der. Jeg bliver der. Yes. Det er i orden, siger jeg ikke. Du må hygge dig. Tak fordi du kiggede forbi. Du må have en fortsat god fredag. Og god tur til stranden. Der er rigtig hyggeligt på stranden, jo. De fleste steder i hvert fald. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Der. Ja, der var hul i der. Det sagde hun også i går. Skal jeg lige... Hvad eller var det? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nå, det var forkert, jeg lavede det så. Den der. Så skulle det vist være styr på det. Håber jeg. Jeg kan også lige se hullerne her jo. Det ser meget lige ud i hvert fald. Shark Gaming er cool, eller Tobias. Du behøver ikke viske til mig hele tiden, altså. Jeg tror, folk bliver forvirret, hvis der bliver med at viske til mig, jo. Fordi så tror jeg bare, at jeg snakker med et spøgelse eller sådan noget, bare med mig selv.
Men mindre du har en god grund til at viske selvfølgelig, så må du gerne blive med det. Altså, jeg skal ikke stoppe det at viske, jo, men altså... Ja. Du skal ikke være generet over for de andre, jo, hvis det er det. Det tror jeg ikke, det er, men altså, ja. Jeg er glad for de rave ord, der kommer fra dig, specielt når det er, at... når du er så god til redstone, så har jeg stor respekt for dig. Også fordi du kan hjælpe mig, jo. Jeg svarer ikke. Hvad du skrevet? Nævn de syv planeter. Det burde du, siden du bor på månen. Jamen, afrikanermand eller Magnus. Jeg hader mine naboer så meget, at jeg ikke kan deres navne. De er så trælse, synes jeg. Så jeg kan ikke lide deres navne, desværre. De er så dumme, mine naboer. Så må jeg lige se om... Ej, nu gør den det der igen, jo. Jeg ved ikke, hvorfor den gør det der. Det er et eller andet... Hvis Alex Gaming var, kunne han lige... Alex Gaming! Jeg har brug for mod-assistance! Minecraft mod-assistance, hjælp! Han er stadigvæk, han burde kunne høre mig. Alex Gaming! Jeg hidkalder Alex Gaming, hjælp mig! Nå, virker det ikke det her? Der er et andet. Så var det ikke nok det her, jo. Det burde da gå hele vejen den her vej her, gør det ikke? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det kan være, det ikke er nok, så. Om du skal købe Evolve? Jeg vil ikke anbefale dansk gameplay. Evolve bliver man så hurtigt træt af. Men det er spændende i starten, man ikke kan finde ud af det. Så er man jo ivrig efter at prøve at finde ud af det. Men når det ser, at man har fundet ud af det, og så vinder hele tiden, så er det ikke så spændende mere. Så jeg vil ikke anbefale det. Ja, okay så. Nu skal du høre, Alex. Hvad betyder det her, når det er, at jeg... Oh. Ja, når jeg gør det sådan her... Ved det her... Med hoven her, der, når man trykker to gange, så kommer der jo en ekstra firkant her. Hvad betyder det? Eller hvad gør det her sjove ting? Så kan det være, at jeg lige skal... Gør vandhullet lidt større. Prøver jeg her i stedet for, der er 1, 2, 3, 4 forskel nu. Og her. 1, 2, 3, 4. Der. Ej, nu falder jeg ned i hullet igen. Rasmus sagde hul. Hvad det vil sige, at... at viske i en chat. Det vil sige, at man skriver en lidt som personlig besked. Men der er bare ikke andre, der kan læse den, udover ham, du sender beskeden til. Så hvis jeg sender dig en viskebesked, så vil andre ikke kunne læse den, udover dig og mig. Så det er sådan set bare det. Spice Fight Crops, hvad gør det så, Alex? Det må du lige hjælpe mig her. Jeg er ikke så god til det der med mods, jo. Så har du noget med, at der ikke var en midte her, jo, fordi at det var ulige. Og det var pisseirriterende. Nej, jeg kan i hvert fald... Nej, jeg kunne have taget vandet derfra og fyldt over, men... Nu skal jeg i hvert fald lige have vand herhenne. Puha, sur opstød. Sådan der. Og så rykker jeg lige det her lidt længere den her vej her i stedet for. Blup, blup. Nå, specifikke, nå, okay. På den måde. Det kan jeg faktisk godt forestille mig, sådan noget som ris og korn måske. Men indtil videre så... Jeg synes, jeg har groet ris og korn hjemme med mig selv, men der kan det ske noget der. Det kan godt være det, jeg ved det i hvert fald ikke. Ej, nu glemte jeg at tage vandet derfra igen. Kan jeg så tage vand her? Nej, det kan jeg ikke. Det virker meget interessant i hvert fald. Jeg tager vandet der. Og der. Så bruger jeg lige at gøre sådan her igen.
sådan hovedet over det hele. Ej, nu gør den det igen. Jeg skal passe på, når jeg gør det der. Det er så pisse irriterende. Når jeg kommer til at trykke næste gang. Havde jeg ikke lige dækket den til. Nå. Sådan der. Åh, ja. Månen er ikke en planet. Månen er månen. Jeg er Einstein. Det skal nok passe. Månen er ikke nogen planet. Det er en stor ost. Så det kunne jeg godt have sagt der. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11, det er så 1, 2, 3, 4, 5. 5 i midten. Der er 5 forskel. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2. Det er vist rigtigt. Åh! Oh, der var lige ved 30 om på den. Gør ikke så meget. Åh, oh, ja. Stille og roligt kommer vi der fremad her. Jeg kan også lige høre, hvor hun kommer frem der tilbage. Eller frem igen. 1, 2, 3, 4, 5. Sådan der. Wee. Og oh, wee. Sådan der. Hæ? Hvor blev vandet af? Nå, det kan være, det kommer lige om lidt. Hæ? Nå, det lægger bare lidt eller sådan noget. Jeg ved ikke lige, hvad der foregår. Det er hekseri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Det var så her, det var lige. Var der ikke nogen steder i midten? Her kan måske 3. Og 2, 3. Så er der 4 forskelle der. Der er 4 forskelle. Så gør jeg det på den måde der. Tror jeg næsten bare gør jeg. Så kommer der nok vand ud over det hele, jo. Hvad solen så er? Solen, det er... Det er en stjerne. Det er engang en løgn, jo. Men jeg har ikke lige noget finurligt at tænke på, det er, hvad solen kan være. Det kan være en stor grill. Det kan det også nok fungere som. Jeg tror bare, det er meget risikabelt at grille på solen. Solen er skarp, det er den også. Det kan man se her. Så er det godt, at jeg har solbriller på, jo. Og solbriller, sådan der. Så det er det godt. Satan, jeg også vil være sulten nu. Klokken er også 8, jeg har streamet snart 5 timer. Åh, det kan jo umuligt være sundt. Men jeg tror faktisk næsten, at jeg fortsætter indtil klokken 21, fordi det er vist der, at Metafield og Landsbytossen, de starter deres talkshow. Så kan jeg lige hoste jer derover til. Det er den tid, jo. Jeg tror ellers lige, jeg vil tage rugbrød ud af køleskabet. Så det er tydeligt op til, at jeg skal spise det. Sådan der. Ja. Puh, jeg sveder på ryggen, kan jeg mærke. For hvor er det ulækkert. Hold nu kæft, mand. Dumme ambulance. Så skal jeg bare lige have lavet resten af hullerne her. Jeg laver piercinger i jorden, det er derfor. Der er også en rum der. Det er ret mange huller, jeg får lavet, men altså, ja. Så er der nok også vand. Også nok vand til, til det hele, jo. Og så kan jeg lave den her vej her og der. Her. Jeg bliver her. Så skal jeg lade herhen også. Det er meget lille forskel, der kommer på den faktisk, men det gør ikke noget, jo. Sådan der. Det bliver også hårdt at fylde dem alle sammen til med vand. Det går nok. Det går nok. Der og der. Venus, Mars, Jorden, Uranus, Saturn, Jupiter, Merkur.
Ej ja, Jupiter han er så irriterende. Han skruer altså op for sin højtaler, hver gang jeg prøver på at sove. Fister hele natten, han er så pisse irriterende. Dumme Jupiter. Og lad mig ikke komme i gang med Venus. De er satme irriterende. De snakker helt højt. Så det ikke er til at være nogen steder. Yay. Yay. Jeg er godt nok helt vildt dårligt til højdespring her i. Ja. Har det virket der? Ja. Op. Det er når jeg skal ind igen, så er jeg dårligt til højdespring. Ops. Ops. Og det virkede så lige der. Åh, der mangler en lige der. Der mangler et hul. Den er i stykker. Hullet er i stykker, fordi det ikke er der. Sådan der. Du er tættest på jorden. Ja, jorden de er ikke så slemme. Jeg kan meget godt lide jorden. De er stille og rolige. De er bare helt beskidte nogle gange. Sviner det hele til. Og så lugter de. Men det kan den jord nok ikke gøre for. Ja. Yeah. Så må der også være ved at være der. Mange huller mangler jeg. 1, 2. Et hul. Jeg mangler et hul. Jeg mangler flyet et hul til. Hvis I forstår sådan en lille en. Sådan der, det skulle være det. Så skal der bare hoves. Nej, nu gjorde jeg det igen. Det var da godt nok irriterende. Sådan der. Wow, det tager en der tid. Stille og roligt. Gå den vej. Det kan godt tage noget tid, det her. Håber jeg nok har til det. Men efter det, så behøver jeg vist heller ikke at tænke på det mere. Jeg mister for, at jeg har plads til alle mine ting og sager. Det er rart. Kan du ikke lave lige... Eller kan du ikke lige... Vi kapper et over holdet, så man ikke falder... Nå jo, et carpet over hullet. Jo, det kunne jeg godt, men altså... Sådan et carpet der, det ødelægger man utrolig nemt, når det er, at man høster sine ting jo. Hvis der man bare kunne fuldkomme amok med at høste sine ting. Men måske kan jeg sætte en slap der i stedet, for det plejer folk ofte at bruge jo. Men når du har fuldkommen ret, jeg skal have sat et land derhenne, så man ikke falder i hullet i hvert fald. Som jeg faktisk tror, jeg gør lige om lidt. Jeg falder... Nej, jeg undgik det lige. Jeg gør det igen. Der gik den i stykker. Du er da min nabo fra Mars. Nej, jeg er fra månen af. Kan du ikke sige, at det er månen, jeg har omkring mig lige nu? Og det er en måneaksang, jeg har. Kan du gøre det? Og så 7up, 66, velkommen til. Ej. Og så skal jeg jo også blande det hele igen, jo. Ej, det er nu værre. Men det mister folk plads til det hele. Tak for follow, Christian 12104. Spænd sikkerhedssælen og nød turen. Vi er lige ved at være der. Ja, det er vi faktisk ikke engang, fordi der er stadig... prøv at se, hvor meget der er tilbage. Det ville være så meget nemmere, hvis vi bare kunne gå helt amok med det, hvis ikke den der to ting, den også gik i vejen. Og også tak for follow os, 7up66. Du må også lige spænde sikkerhedsselen og nyde turen.
da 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 da. Åh, ja. Jeg tror, jeg skal bruge flere hoes efter det her. Jeg tror, jeg tog jern med mig. Det gjorde jeg så ikke. Det var dumt. Hvis bare der fandtes sådan en majtærsker der, som bare kunne sode i jorden for en. Det ville gøre det meget nemmere. Det kunne også være sjovt. Der findes kanskje en mod til det et eller andet sted, men det er nok ikke en, der er med her i det her. Jeg føler mig som landmand lige nu. Farming simulator i Minecraft. Ude på Mars engang, men ikke endnu. Jeg er en månebeboer. Ah, okay, så er vi næsten naboer jo. Kom an på, hvilken del af månen du bor på, jo. Eller hvilken vej du bor på, jo. Jeg skal nok lige hoppe i seng. Flot drivhus. Det er ikke noget drivhus endnu. Det er lidt stille på vej, så jeg vil ikke rigtig kunne tage imod, hvis du begynder at kalde det flot nu. Det er jo langt fra færdigt, men mange tak alligevel. Kom nu. Jeg vil sove. Jeg vil sove. Sweet ass potato seed. Sweet ass potato. Sådan der. Hvad så, Hjelte HP? Velkommen til. Jeg skal også have lavet en indgang eller sådan noget til det her. Jeg vidste bare, at jeg ville gøre det der. Jep, der røg den hoved. Så må jeg hjem og lave nogle flere. Jeg laver bare to ekstra, bare for en sikkerheds skyld, jo. Yeah. Au. Vi naboer, jeg kan høre dig. Åh nej, det er jeg ked af. Jeg håber ikke, jeg vækker dig eller noget som helst. Du har ikke lige en kop sukker, jeg kan nå, låne i øvrigt. For jeg mangler lige en kop sukker til at kunne lave mig en en god jordbærtærte. Au. Ej, en jeg skulle have. Sådan der. Godt lige tjekke fiskenet, når du var alligevel herhjemme også. Det er nok lidt mere spændende, end at skulle sode jorden herhjemme. Nananana, gider mig hovedet plads. Nå, jeg har jo rygsækken på mig, så jeg kan bare smide nogle af de ting i, som jeg ikke har brug for. Så det her. Øksen skal jeg nok beholde lidt længere. Jeg kan smide en skov lige. Hov. Ja. Fiskestang. Pickaxe. Sådan der. Så lad os tjekke fiskenettene. Nettene. Se hvordan de klarer sig. Name tag mere. Tak for follow Denker 123. Og spænd sikkerhedsselen og nyd turen. Endnu en enchanted book og endnu en enchanted bue, hold det hele op. Mere fisk end pind, leather, lille patter mere fisk. Tak for follow XC Kill CX. Og lille pat to saddles, cool. Så skal vi ned og tjekke den på bunden og se om den har noget specielt. Det var der. Fiskes, nej, det var ikke en særlig gode ting, den havde den her gang. Gode ting, at den kom med alligevel. Det er jo gratis ting jo. Og masser af fisk. Det skal jeg lige love for. Vi kommer ikke til at sulte foreløbig med alle de fisk, vi fanger. Kommer jeg også, putter også lige det ind her igen. Hvad hedder de tre dværgplaneter? Det ved jeg heller ikke, fordi dem kan jeg heller ikke lide. Så dem snakker jeg heller ikke så meget med. Bop, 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 bop. Fuck, hvor se så meget fisk jeg har! Det er godt nok. Fuldkommen latterligt. Jeg har også mange saddles efterhånden. Og name tags, hov. En chartet bog har jeg også en del af. Det er så... Det er sindssygt. Sådan
bagte sukkerkage, der kom nogen på besøg, så har jeg ikke noget sukker. Åh, det er jeg ked af. Så må jeg prøve at finde sukker et andet sted. Så skal jeg til at ud og handle igen. Øj. Jeg har noget. Det her skal nok her i. Lille pat skal også med her i. Og en skål fik jeg også. Ben skal her i. Tripwire hook skulle i bedstone. Det er sådan den og der. Men jeg har en PS3, det har jeg. Jeg bruger den bare ikke særlig meget. Om vi kører musik. Du kan bare åbne YouTube, og så høre dit eget musik. Det er ikke så svært. For jeg kan ikke sætte noget musik på, fordi det skal være en stille og rolig serie, det her. Hvor man ikke bliver forstyrret af musik. Men det var vist det hele, jeg skulle have herfra. Om jeg bruger texturepack? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Der er ingen texturepack på. Effekten, der bliver skabt i verden her, det er shadersmod, som man kan hente forskellige af. Som så tilføjer de små detaljer der, som det får til at ligne så lidt bedre ud. Med sollys og skygge og vind, der blæser og alt muligt. Det er så dejligt. Jeg ville jo være bange for, at jeg gjorde det igen. Nej, det var forkert det der. Stop så. Nej, nu flytter jeg. Det var da typisk. Da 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 da. Julemanden kommer til byen. Nej, nu gør jeg det igen. Stop så. Kan det være med det der? Tror du gik i skole? Sirius, Plutus, Eris går kun snart 4 klok. Nå. Jeg går også i skole, men vi lærer ikke lige så meget om planeter jo. Vi lærer jo om multimediedesign. Det har ikke så meget med planeter at gøre. Men jeg ønsker, vi lærte noget om planeter, fordi det kunne være ret nice. Planeter er jo nice, jo. Rummet er nice. Men det har ikke noget at gøre med multimedia, jo. Så skal jeg tage og skifte uddannelse, hvis jeg skal lære noget om det. Erasmus, vores nabo hedder også Erasmus, ham kalder vi Rallemus og Pornopær. Jeg er ikke lige blevet kaldt Pornopær før, men Rallemus, det er blevet kaldt et par gange jo. Men Erasmus har så meget udbredt navn jo. For nogle år siden var det i hvert fald det tredje mest populære navn i Danmark. Jeg ved ikke om det stadig er det, det kan godt være det er det, men ja. Der er også mange, der kommer ind i stream, som hedder Erasmus også. Det er nice. Om jeg Minecraft på PlayStation 3. For nogle år siden lavede jeg en serie på vores YouTube-kanal med Minecraft på PlayStation 3. Det var så også det eneste tidspunkt, jeg spillede det på. Det var en meget succesfuld serie, som mange folk meget godt kunne lide. Så ja, jeg har da Minecraft på PlayStation 3. Jeg spillede bare aldrig mere. Det er sådan. Der follow DKDJGaming.dk. Spænd sikkerhedsselen og nød turen. Men ja. Minecraft på PlayStation 3, det er meget mere frustrerende end på PC. Det er så meget svært at styre i hvert fald. Der er mere frihed, når man spiller det på PC i hvert fald. Sådan, så bliver jeg færdig. Om sider der. Så skal jeg også lige have rykket den her hen til indgang herhen. Ellers skal jeg lave en lille forgang eller noget derhen. Der kommer den, og så smutter den igen. Jeg har lige set Batman Arkham Knight episode 6, du var for vildt, mega hype. Det er jeg glad for, og godt du nød den, tak. Jeg ved ikke, om jeg skal sige tak fordi du så med. Men ja, tak fordi du så med i hvert fald. Og godt du nød det. Jeg nød også at spille og optage og redigere det.